Men jeg har ikke snakket i dag. I dag er det mandag. Og når jeg sådan kommer på plads i mit fuldtids YouTuber-liv, så burde jeg sidde og arbejde lige nu. Men det er altså ikke, hvad der sker lige nu, fordi at, jeg har faktisk ikke lige helt styr på så meget. I kan bare se mit værelse. Og I tænker sikkert, hvorfor står alle dine møbler inde på dit soveværelse? Nu skal jeg sige, hvorfor. Det var fordi, at jeg holdt fest i fredags. Og ja, nu er det mandag. Og jeg har ikke fået gjort noget ved det. Okay, ingen aftaler i dag. Men jeg skal absolut have styr på min lejlighed i dag. Men altså, hold kæft, det var en god fest. Jeg har aldrig holdt fest før. I hvert fald ikke i min lejlighed. Jeg var også bare gået all in. Altså, jeg havde bestilt DJ's og lysshow og alt muligt. Altså, det lignede fedt og lidt en natklub. Der var nødt til at komme dørmænd, fordi folk de gik bare op for strået og fuld kaos. Ja, så var der bare sådan en mand, der ringede efter politiet, og han kom en dag også og ringede på dagen efter. Den her video, den er altså i samarbejde med Naked, fordi det er mit månedlige haul, og jeg plejer altså godt at kunne lide det her. Føler jeg i hvert fald lidt. Jeg har selvfølgelig også en rabatkode til, at det kommer også senere i videoen, og jeg har sådan en kæmpe papkasse, der står lige derude med en masse mega fedt tøj, som jeg har bestilt hjem, så det skal vi faktisk også prøve i dag. Klokken er faktisk 11, for jeg har sovet lidt lang tid i dag, men nu vil jeg i hvert fald ikke sidde her og plapre så meget. Jeg tror, at jeg vil se et afsnit af X on the Beach, og så vil jeg simpelthen stå op, og så vil I se mig forvandle min festlejlighed til et hjem igen. Det ligner jeg nøgen. Hvad er det, jeg ligger op? Sådan, jeg tror ikke engang, det går op for mig, at det her går ud til 100.000 mennesker. Men det er måske også derfor, jeg godt kan lide det, fordi det bare er så relatable, at jeg bare sidder her lige vågnet. I hvert fald, nu skal jeg se X on the Bitch, og så... og så ses vi om lige lidt. Skal I lige se, hvor tomt der ser ud? Jeg får seriøst vibes fra, da jeg lige var flyttet ind. Der er jo helt empty. Og ja, det var det her gulv, jeg har vasket i går, men jeg tænker bare lige, at jeg giver det sådan en ekstra. Ej, og han lugter bare af sur øl, men det er måske fordi, at jeg ikke er gået ned med alt det her. GGG. Okay, jeg skal i gang. Okay, så nu har jeg samlet al panten i to poser, og alle glasflaskerne i to poser. Jeg havde været i Bilka dagen inden, altså om torsdagen, og købt sygt meget alkohol. Der var bare totalt sådan fri bar til min fest, og det var fucking fedt. Altså, det var seriøst den sygeste privatfest. Ikke for noget, men det var det. Vitterligt. Klokken den er 1:15, og jeg har simpelthen fået lavet alt muligt. Altså for det første, som I måske kan se her, så er det helt clean. Det er seriøst så godt vejr i dag. Altså, hvor det irriterende, at jeg bare ikke har nogen planer, føler jeg. Der er faktisk kommet en Silvan lige herhen, og det er mega fedt, fordi man kan få alt det, som jeg altid har længt efter. Sådan store affaldssæk, sådan noget, man ikke bare lige sådan kan købe, men som man skal købe sådan på et byggemarked og sådan noget. Har der bare ikke været i indre by, så det er mega rart, at det er kommet. Og jeg har et egetræsbord. Jeg har faktisk rimelig meget egetræ. Og især mit spisebord, det er så
følsomt. Wow. Og inden jeg får sygt mange spørgsmål på, hvor det er fra, det er fra Ilva. Og jeg har heller ikke beskyttet det med noget olie eller noget, fordi jeg tænkte bare, at det var der i forvejen. Men det var der i hvert fald ikke, fordi hold nu op. Men jeg købte den her Rens pletfjerner til egetræ. Det her, det er mit bord, og som I kan se, så har jeg det der pletfjerner på rundt omkring. Og ja, jeg ved ikke, om I kan fornemme det, men mit bord så sådan her ud, da jeg fik det. Og så prøv at se, hvor slidt det blev. Altså prøv at se alle sådan det der lidt ujævn hvidhed, lidt sådan mørke halløje og sådan. Altså det tager imod alt. Og hvis man bare stiller en kop, der er lidt våd, så kommer der kæmpe kopmærke, som I kan se. Så jeg har prøvet at sprøjte det her på, det skal så sidde i sådan en halv time til en time. Og så håber jeg lidt, det er væk. Og alle de her hvide mærker, det vitter lidt bare, når jeg har tørret bordet af med en sådan lidt våd klud, så er de der kommet, fordi at den ikke kan klare noget. Okay, så jeg er mega sulten, og jeg tror ikke, jeg lige kan rykke alle mulige møbler og sådan noget der, hvis ikke jeg får noget mad i maven, for jeg har ikke fået morgenmad. Jeg fik natmad i går, så det er måske derfor, jeg ikke rigtig har været så sulten. Men nu bliver jeg altså sulten, og jeg abonnerer jo på HelloFresh, så jeg har alle mulige luksusretter. Og jeg ved ikke helt, hvad jeg skal vælge. Der er lidt noget pasta, noget cheeseburger, noget kylling og noget pasta igen. Men altså, jeg føler bare virkelig, at jeg har lyst til den her cheeseburger, så jeg føler bare, at det er den, vi skal lave. Så nu er jeg i gang med at lave mad. Mine pomfritter, de er inde i ovnen. Og jeg er i gang med at karamellisere nogle løg. Det bliver luksus, det glæder mig til at spise. Jeg er så sulten. Nu er jeg i gang med at stege mine bøffer. Og jeg har skåret lidt grønt, og jeg har min karamelliserede løg her. Og så har jeg lavet hjemmelavede pomfritter. Så er der frokost. Det smager så godt. Okay, så status er, at den er klokken er lidt over 3. Jeg har fået spist frokost, og jeg er begyndt at tage møbler på plads og sådan noget, så mit hjem lidt mere kommer til at ligne et hjem igen. Jeg har alt det her, jeg skal ned med, men jeg tror faktisk, Angelica kommer og hjælper mig om lidt. Min håndklæder er lige i gang med at tørretumble. Okay, så Angel er faktisk på vej herhen, fordi hun lige skal hjælpe mig med det her. Så hun burde være her lige om lidt. Jeg kan lige prøve at se. Hun kommer sammen med en eller anden Sofia. Jeg ikke ved, hvem er. Men hun har lige fået fri fra skole, og hun går i skole lige herhenne. Angel. Vlogger du? Mm, i dag. Angel og Sofia kom lige og hjælpe mig. Og nu skal vi bare Netto med de her. Det er seriøst så hårdt psykisk at bo her. Jeg snakkede også lidt om det i min anden vlog, men det er bare... Altså, jeg lever med konstant helt langt ud klager, falske anklagelser, løgne. Jeg blev bare udstillet fuldstændig. Altså, jeg vidste. Jeg er jo holdt fest, og jeg har fået en klage meget lang, og jeg forstår det bare ikke. Altså, fordi at der står her, at man godt må holde 2 fester årligt, og der står bare, at man skal ligesom varsle 14 dage inden. Og det gjorde jeg, og jeg ryddede op efter. Jeg var nede dagen efter, og lige sådan, der var noget ude i opgangen, hvor der havde stået sådan nogle krus, så kunne man se, sådan der havde stået et krus, så var jeg bare lige ude og tørre det af med en våd klud, og jeg var også lige nede i gården sådan at samle cigaretskodder op og sådan noget der. Men der var bare en, der har været dernede og taget billeder virkelig hurtigt, altså vi snakker morgenen efter min fest, og taget billeder af det hele, og det er så latterligt, fordi at der er endda blevet taget et billede af en kapsel, der lå ude foran min dør, og I kan lige se det. Altså det her, kan I godt se billedet? Der er blevet taget et billede af en lille uskyldig kapsel, der lå ude foran min dør. På første etage, der bor der et par, og så er der en frisørsalon. På anden etage, der bor mine 2 underboere, som er 2 piger og 4 piger. Og dem snakker jeg mega godt med. Så bor jeg alene på tredje etage, og så bor min overbo alene på fjerde etage. Han er altså ude at rejse nu, og det var også blandt andet derfor, jeg valgte at holde fest nu, sådan så jeg ikke generede ham. Så det skal lige siges, at der er altså ikke nogen i opgangen, der er stødt på den her lille uskyldige kapsel, der er herude. Ham, der har været og taget billeder, og jeg bare gået hele vejen op og taget billeder af absolut alt. Og jeg har altså ryddet alt. Alt det, jeg har taget billeder af, det er altså ryddet op. Og okay, der ligger en snus helt henne i den anden gård. Det kunne lige så vel ikke have været en af mine gæster. Ej, hvor er det latterligt. Han har taget billeder af alt, der var beskidt. Der er sgu da også noget, der ikke engang er mig. Det var sgu da også beskidt før. Der er sådan en plet på gulvtæppet derude. Den har han også taget et billede af. Og det vil den har altid været der. Vi har gulvtæppe på vores trapper, skal det lige siges. Det er bare fordi, i al den tid, jeg har boet her, der har jeg levet med klager over absolut alt. Ham deroppe, han har klaget over,
at jeg snakker. Er det ikke sindssygt at klage over? Altså, det burde være ulovligt at klage over, fordi ja, selvfølgelig er det en lydfølsom ejendom, som man også bliver ved med at sige til mig. Men hvad vil jeg, når jeg skal gøre? Jeg kan ikke bare lade være med at snakke. Også fordi jeg bor alene, og jeg har helt normal adfærd, så jeg ved ikke sådan der, hvad vil han have, jeg skal gøre? Skal jeg lade være med at snakke? Det kunne også bare være et krav, at den, der skulle bo her, både skal være lam, stum og døv, og ikke have nogen venner. Oh my god. Min udlejer, hun er meget sød. Hun forstår mig godt, fordi hun har også oplevet at bo her. Og jeg tror, der skete det samme med hende. Nå, men jeg kan i hvert fald sige, at jeg har fået en mega lang mail. Og for det første så er den skrevet rigtig formelt. For det andet så er der blevet sat alle mulige på mailen, som kan se mailen. Og det ville lidt bare for at udstille mig og mit navn. Altså fuck det. Og mange af dem er falske, hvor der bliver klaget over noget, der ikke engang er sket og sådan noget der. Bare for at få mig i sådan dårligt lys-agtigt. Og det er så irriterende. Det skal lige siges, at vores portdør dernede, sådan, den er gået i stykker. Eller sådan, det vil sige, at den kan ikke låses. Fordi den ikke smækker ordentligt, ligegyldigt hvor meget man prøver at smække den. Og det var også før festen, skal det lige siges. Men det der skete, det var, at folk forstår, at de går bare ind, fordi den er sådan åben. Så jeg opdagede, at der var to mænd, der gik ind og pissede i en potteplante. Så jeg løber virkelig hurtigt ned til dem og får dem ud. Jeg kan by the way lige sætte et lille klip ind af det her. Bor I her? Hvad? Bor I her? Jeg bor ikke her, nej. Så I skal fuck ud? I skal fuck ud lige nu? Hvad fuck er I laver? Okay. Ja, okay, vi går ud. Ja, selvfølgelig er jeg bare ud. Ja, vi går bare ud. Ja, tak. Ja. Og så lad være med at gå ind på folks private grunde. Og så får jeg dem ud, og det der sker, det er så, at jeg får skaffet mig to professionelle dørmænd til en værdi af 10.000 kroner. For netop at beskytte gården og ejerforeningen. Fordi folk nede fra strået bare går ind. Og det ved jeg ikke, om det havde noget med min fest at gøre, men det gør folk bare, fordi det er et meget offentligt sted at bo her. Nå jo, han skriver også, at jeg altid får så mange klager. Og det er fucking en løgn, fordi jeg snakker med rigtig mange her fra ejerforeningen, og dem, der bor her, mine underboere og sådan noget der, de har aldrig klaget over mig. Altså, der er ikke andre end ham ovenpå, der har klaget over mig. Der er vitterligt ikke nogen, der klager over mig. Og jeg har snakket med min underboer, fordi han har også skrevet mange mails med, at din underboer var også en dag oppe, hvor de prøvede at banke på din dør, men du hørte så høj musik, at du ikke kunne høre dem banke på. Og det er slet ikke sandt. Han blander to dage fuldstændig forkert sammen. Det der skete, det var den ene dag, der havde jeg pigemiddag, hvor vi hørte musik på min lille højtaler. Og for det andet, så har jeg været med og snakke med mine underboere og spurgt, om de nogensinde har banket på min dør, hvor jeg ikke har åbnet. Og så sagde de, nå ja, men det var bare fordi, du ikke var hjemme. Vi ville bare op og sige hej til dig. Og det havde ham deroppe. Han var gået ned ad opgangen, imens de havde stået og banket på min dør. Så igen lyver han og siger, at de bankede på for at skulle klage, men at jeg hørte så høj musik og støjede så meget, at jeg ikke kunne høre, at de bankede på. Og det er fuldstændig forkert. De var oppe og banke på en dag, hvor jeg var ude. Det var lyst, og der var ikke noget musik eller noget. Apropos papkasse, halløj, så skriver han også, at jeg flere gange bare har smidt papkasser i affaldsrummet, som jeg højst sandsynligt ikke har givet dig at pakke sammen og ligge i containerne, så vi andre har kunne gøre det for dig. Altså, og jeg ved ikke, hvad han snakker om, fordi jeg har altid pakket mit pap så flot og foldet det så meget sammen og lagt det så pænt som muligt ned i de der papcontainere. Og der er også andre, der ligger pap dernede. Jeg har da også set, der er mange, der ligger pap dernede, som ikke lige folder det sammen. Men han får det altså til at lyde som om, at det er mig, der gør det hele. Og det er bare løgn, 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 løgn og falske anklager hele tiden. Og sådan, så vi andre har kunnet gøre det for dig. Jeg ved ikke engang, om man kan sige det her. Han har et problem med mig, fordi jeg valgte at klage over, at han er gået ind i min lejlighed to gange, mens jeg har sovet uden aftalelse med mig. Så nu er han sur og vil gøre alt for at få mig ud. Og det burde ærligt være ulovligt at skulle klage over, at man kan høre en under sig grine. Jeg må aldrig grine mere. Og så bliver han ved med at skrive sådan noget med, at det er en lydfølsom ejendom, og at man skal tage hensyn og respekt for naboerne. Ja, ja, I know. Det gør jeg også. Jeg har altid boet i København, jeg har altid boet i lejlighed. Selvfølgelig ved jeg godt sådan nogle her ting. Men jeg har det også sådan lidt, hvis du ikke kan holde ud at høre din underbos eksistens. Altså, du kan holde ud at høre, at der bor en under dig med helt normal adfærd. Og nogle gange kommer man til at grine. Så føler jeg også bare sådan, at man ikke skal bo i en lydfølsom ejendom. Fordi ja, selvfølgelig skal man tage hensyn til andre og sådan noget der. Hvilket jeg også gør. Jeg har det virkelig dårligt over det, faktisk. Min mor var også nødt til at gå op og hente den nøgle, som han så besad. Men så blev han bare fornærmet og svinede min mor til. Og sagde, at hun var et meget aggressivt, ubehageligt menneske. Hvis der er noget, min mor ikke er sådan det. Og så sagde han også, at hun skulle lade være med at genere ham og hans familie. Og hun var bare sådan, okay, du kan også bare lade være med at gå ind i min datters lejlighed uden aftalelse med hende, mens hun ligger og sover.
Og så blev han ved med at sige, det er Louises lejlighed. Og så sagde hun bare, okay, men det er da heller ikke din, altså. Og jo, det er min lejlighed. Det er mig, der lejer den. Det er min lejlighed. Så ja, det er, hvad jeg dealer med. Jeg ved ikke, hvad jeg tænker om mig selv. Altså, jeg elsker at bo her virkelig. Jeg elsker beliggenheden, jeg elsker lejligheden. Jeg føler mig så hjemme her. Altså, jeg kan bare mærke, at det er helt rigtigt at bo her. Jeg synes bare, det er irriterende, at der er en eller anden gnom, der skal ødelægge det for mig. Altså, jeg skal bare være glad for, at det er bare lille mig, der bor her, altså. Fuck my life. Hey guys, så det er lige næste dag, og det er fordi, jeg ikke fik vlogget sådan færdig i går, fordi der bare sker alt muligt lige nu. Altså, jeg ved ikke, hvorfor jeg altid skal deal med sådan noget her lort. Altså, man kan virkelig godt sige sådan, at det er dyb chikane, det som jeg bliver udsat for, og vi snakker om voksne. Men det var ikke særlig sjovt, fordi at jeg gør ikke fucking noget. Altså, jeg lever med helt normal adfærd i min lejlighed, og jeg får bare tilsendt de længste klager hele tiden, hvor at der bliver sat alle mulige mindre på mailen, så mit navn bliver udstillet, og så det ligner, at jeg er en eller anden teenager, der bare er flyttet ind her og vil gøre det surt for alle andre. Altså, der bliver klaget over, at man kan høre, at jeg griner, og der bliver klaget over, at man kan høre, at jeg sådan snakker med mine gæster, hvis jeg for eksempel har Sara og Aya på besøg, og der bliver klaget over, at jeg putter for meget pap i paprummet, selvom at jeg aldrig, jeg ved ikke, hvor skulle jeg ellers ligge mit pap, og jeg folder det altid så pænt sammen som overhovedet muligt. Og efter min fest, der er der åbenbart en eller anden, der har tisset ind i gården op ad en opgangsdør. Jeg ved bare, det ikke er en af mine gæster, fordi at nej. Også fordi, at vores port dernede lige pt. Sådan ikke kan låses. Og det var netop også derfor, at jeg var nødt til sådan der at skaffe dørmænd. Der var folk sådan bare kom ind for strøget af, og det er jo ikke sådan rigtig min skyld. Fordi det er jo ikke min skyld, at døren dernede nogle gange ikke sådan gider låse. Og jeg har altid bare valgt at ignorere alle de der mails og alt det der, hvor der bliver sat alle mulige voksne mennesker på og alt det der. Men sådan der i går, der kunne jeg bare ikke mere, og jeg aftalte med min mor, at nu skulle vi altså svare igen. Og nu skulle vi svare på de her mails. Så jeg svarede så tilbage på de her mails, hvor jeg ligesom forklarede sådan det hele, og hvor at jeg bare virkelig havde sådan gode argumenter og kunne vedhæfte billeder, og han var mega hurtig til at svare på de her mails, og min mor og jeg, vi var også klar over, at han ville svare dobbelt så lang en mail tilbage. Altså, vi vidste godt, at han vil aldrig nogensinde bukke under eller sige undskyld eller give os ret i noget. Og så de voksne, han ligesom er allieret med, som også sidder i bestyrelsen og sådan noget der. For det første, så bor de her engang, så de ved ikke noget, kan man sige. Min mor, hun blev bare så sådan irriteret på, at der var ikke nogen, der gjorde noget-agtigt, og de bare sådan alle sammen så passivt på den her chikane, der fandt sted. Det er snart 10 måneder, jeg har boet her nu, og det er bare hver måned, at der bare er sket et eller andet, og så har jeg fået en eller anden latterlig klage, eller sådan nogle falske anklager. Altså, han opdagede også falske klager fra andre i beboelsen. Han siger for eksempel, at min underboer har klaget over mig, men det har de altså aldrig gjort. Og jeg sendte de der to mails i går, hvor jeg valgte for første gang sådan ikke bare ignorere, men ligesom kæmpe min retfærdighed og svare igen. Og nu har jeg så fået to dobbelt så lange mail tilbage, og jeg ved bare, at jeg magter ikke engang læse dem. Min mor, hun har læst dem, og hun siger bare, at det er igen bare, altså det er det samme, bare lige skruet 10% op. Og jeg ved bare, at jeg bliver ikke fucking dårlig humør, hvis jeg læser dem, fordi det, jeg ved, det er løgn. Altså det, jeg har skrevet i mine mails, det er ikke løgn. Okay, hvorfor skulle jeg, en 19-årig pige, der har nok at se til, at faktisk har et liv, hvorfor skulle jeg bruge min tid på at sidde og lyve og sådan skrive lange mails og om noget, der ikke har fundet sted, eller sådan, du ved. Selvfølgelig lyver jeg ikke. Min mor har også sagt, at han skriver, at han vil sagsøge mig og alt muligt. Og så tænker jeg bare, for hvad? Men jeg har aldrig sagt noget, der ikke er sandt. Også fordi jeg har vidner på det hele. Altså, jeg har seriøst veninder, der var her de gange, hvor han har været inde i min lejlighed. Altså sådan, at jeg har seriøst vidner på det hele. Altså, jeg betaler i forvejen så dyr husleje, som jeg arbejder for hver dag, for at kunne være her og for at kunne lave godt content og for alt det her. Og så bliver man bare i sin hverdag bare fucking chikaneret ordentligt meget, og der er bare ikke nogen, der gør noget ved det, fordi de ved godt, at de kan gøre noget ved personen, fordi personen bare er sådan der. Og det er bare fucking irriterende, fordi man bliver bare virkelig ked af det. Jeg vil bare gerne leve i fred. Jeg forstår heller ikke, hvorfor man vil udsætte en 19-årig pige for det. Og jeg ved bare, at hvis det var en 40-årig mand, der var flyttet ind, så var det aldrig sket mod ham. Det er bare fordi, nogle personer, de har bare ondt i røven, og de har bare... Jeg vil bare gerne have den der magt over folk.
behind the scenes på at bo her. Men jeg gider ikke bukke under og bare flytte væk, fordi det her det er mit liv, og det er min drømmelejlighed. Jeg gider ikke helt en, jeg gider ikke have en anden støder, der skal ødelægge det for mig. Det er også fordi jeg irriterer mig så meget, at det påvirker mig, fordi det burde bare ikke påvirke mig. Lige da jeg flyttede ind, og jeg fik de første sådan mega urimelige klager, så sagde min udlejer også bare, at jeg ikke skulle lytte på dem, og hun vidste godt, hvad det var, hun havde boet med det i alt det tid, hun boede her. Og at jeg bare skulle leve mit liv i lejligheden. Og det prøver jeg også, men der kommer bare hele tiden noget nyt. Og så er det, fordi jeg ikke får det pappet ordentligt sammen, som jeg gør. Og det værste er, at nogle gange går jeg ned i paprummet, hvor jeg også ser, at der er noget pap, der bare er blevet sådan smidt. Og så får jeg bare skylden for det hele, og mailen bliver bare sendt rundt til alle i sådan ejendommen her. Jeg kan bare ikke lide at gå ud af min fordør, fordi at jeg føler, at alle jeg møder ude i gården, og alle jeg møder, sådan, der bor, de tænker bare det værste om mig, fordi jeg bare er blevet udstillet og lovet om så meget. Jeg vil bare gerne leve et fredfyldt liv. Jeg ved ikke, hvorfor der kommer så meget negativ energi. Altså, hvad er det, jeg gør? Universe, please help me. Jeg vil bare gerne leve et godt liv, uden nogen, der skal ødelægge det. Jeg føler ikke selv, at jeg fortjener det. Fuck jer alle sammen. I hvert fald, jeg lige hopper ud af min seng. Min far, han købte de her hjem fra USA. Det synes jeg er det nemmeste at lave, og det er det bedste nogensinde. Det er så nemt. Man kan bare tage vand i en piske. Der kommer ingen klumper. Moms. Prøv at se den. Lukker den. Ej. Altså. Overhovedet ikke flot. Nå ja, jeg hører radio, og det er mega rart, at jeg kan gå og høre radio. Det gjorde jeg altid, da jeg boede hjemme. Eller det er fordi vores radio bare var så til. Men jeg plejer ikke at kunne høre det, når han er hjemme. Lige så klager han. Men det kan jeg nu, hvor han er ved at rejse, så det nyder jeg. Hey yo guys. Så, det var også på tide. Nu fik jeg lige gjort mig klar, som I kan se. Nå, den her video, den er jo også i samarbejde med Naked. Og det har jeg faktisk glædet mig til det her. Fordi jeg skal lige unboxe noget af det, som jeg har fået sendt. Så jeg henter lige min pakke. Den her setup, den er rigtig stor. Så jeg vil gøre egentlig bare, som jeg plejer. Jeg hiver alle de her ting op, og så prøver jeg dem på bagfra. Ej, jeg er seriøst, jeg har bestilt nogle virkelig fede ting den her gang. Starter med en lille bitte pose her. Ej, solbriller. De har faktisk rigtig mange solbriller inde på Nikkes hjemmeside. Og det ligner lidt sådan nogle Gucci nogen. Nice. Og vi har endnu et par. I can see a bag. Ej, den er så flot. Jeg har den samme bare i helt hvid. Og den her, det er med det her slangeprint. Og jeg ved, jeg der har fulgt med i noget tid. I ved godt, at jeg er totalt obsessed med sådan noget her slangeprint. Ej, den er seriøst virkelig flot. Men klar til at se. Altså, oh my god. Jeg synes, de ser så flotte ud, og jeg glæder mig så meget til at prøve dem. Så har jeg også bestilt en jakke. Det er faktisk lidt mere en efterårsjakke, som jeg tager på her, når det begynder at blive lidt køligere. Og den er blød. Så nice. Og så er det sådan en, man spænder ind her i taljen. Og sådan, jeg elsker bare ting, man spænder ind i taljen. Jeg købte mig en lille bandana. Jeg må lige prøve at sætte den ret nice, men det er ret stilet, ikke? Jeg ligner virkelig en Gucci-model. Den her jakke har jeg haft før, men den blev stjålet, da jeg var på Halmtorvet. Jeg har bestilt den hjem igen, fordi den er så flot. Det er sådan meget sådan en sommerjakke, men den er seriøst så pæn. Altså, jeg forstår det ikke. Ej, den her har jeg gjort mig så meget til. Den så så nice ud inde på YouTube. Prøv lige at se den. Det er sådan en brun læderjakke, som man også sådan strammer ind her i Italien. Så jeg bestilte sådan lidt en girly nederdel. Og det er sådan en flower en, men den så virkelig flot ud inde på hjemmesiden, det kan være. At jeg kan bruge den til et eller andet outfit. Og modellen, der havde den der nederdel på, havde også den her sweater udover. Og det så bare virkelig sejt ud, så jeg tænkte også, at jeg skulle have sweateren. Men ej, wow, den er blød. Og til alle jer, som måske også godt kunne tænke jer lige at gå ind og shoppe lidt på Naked, så har jeg altså en rabatkode til jer, som giver jer hele 30%. Rabatkoden, det er massen 30, og det hele kommer også til at stå nede i beskrivelsesboksen. Så hvis du måske synes, at nogle af de her items er nice, eller kunne tænke dig et eller andet inde på Naked, så kan du i hvert fald
fald få 30% med min rabatkode. Men jeg synes egentlig bare, at vi skal prøve første outfit på, og så vender jeg tilbage. Så den første jakke, det er den her, og den har jeg i en størrelse 38. Den er seriøst så blød. Ej, den er seriøst rar at have på. Ej, den er altså nice. Næste jakke, den har jeg allerede haft, så den kender jeg godt. Jeg har den i en størrelse 38, og den sidder så nice. Den er lidt i det der PU-materiale, som er sådan lidt læderagtigt. Og prøv at se, den er sådan kort og... Ej, men altså, perfekt. Altså, jeg elsker den så meget. Den er simpelthen bare flot. Og jeg tænker lige, vi kan prøve de her solbriller til. I look like a cool cat. De er altså ret seje, de her solbriller. Okay, så den næste jakke, det er den her brune. Og sådan i det der lidt PU-materiale. Den er faktisk utrolig sådan let. Den er virkelig let. Den er slet ikke tung i det. Selvom den ser sådan lidt tung ud. Ej, okay. Altså, hvor stilet er det her lige? Altså, så flot jakke. Det er da helt vanvittigt. Naked, you got me. Det her, det er sådan en rigtig cute outfit. Det her, det er den nederdel, jeg har bestilt. Og den har jeg i størrelse 38. Og den her sweater, den har jeg faktisk i en størrelse small, men den er sådan ret oversized. Jeg synes i hvert fald, det er sådan en rigtig cute outfit, det her. Okay, så jeg har lige prøvet at tage de her sko på, og jeg synes, de ser ret nice ud. Altså, jeg har bestilt mine 40, og jeg synes, de er alt for store hernede. Mine fødder, de svupper i dem, og jeg bruger normalt 40, så de er ret store i størrelsen. Og så ved jeg ikke, jeg synes, det måske er underligt, den stopper sådan lige under mit knæ. Men ellers synes jeg, at de er meget seje. And last but not least, så har vi det her flotte, man kan have det på mange måder. Look at this. Jeg er slet ikke proof til at lægge de her endnu. I look like a pirate. Men det er fordi, de glider af mit hår mega hurtigt. Til alle jer københavnerpiger, der altid går med de her how you do this. Så ja, det var alle de ting, som jeg havde bestilt fra Naked i denne måned. Husk, at jeg har den her rabatkode, som giver jer 30% ind på hele Naked hjemmeside. Det er massen 30, og den er gyldig fra i dag og en uge frem. Så ja, nu er jeg lige hoppet i the final outfit from Naked. Og så vil jeg faktisk bare smutte hen til magasin, fordi at jeg skal hente en pakke. Jeg har nemlig bestilt en bluse fra Stine Gøye, og den er klar til afhentning. Men jeg vil også lige derhen, fordi at min veninde Silja har fået arbejde i lavkagehuset, og jeg tror faktisk, hun er på arbejde nu, første vagt. Fordi hun skrev noget på sin Snapchat, hvad hun skulle i går, og jeg har ikke hørt fra hende hele dagen i dag, og jeg prøvede at ringe til hende. Så hun er sikkert derhen, så jeg finder hende lige derhen. Så nu skal jeg bare ned i kælderen til Sille, som forhåbentlig står i lavkagehuset, og så køber jeg lige et eller andet lækkert, for jeg er ret sulten. Og jeg fandt Sille hernede, og jeg skal bare have en lækker laksemus sandwich. Der kommer mange kunder, når folk var det lækkert, når jeg fik dem lidt. Hvad? Det er bare dejligt, at jeg snart har fri. Nå, hvor meget koster så? Den koster 55. Det er min pantpenge for min fest. Tak. Tak. Jeg vil så spise lidt. Okay, kommer du hjem til mig? Ja. Okay, gør jeg. Hej hej. Mums. Den smager synes så godt, den her. Lakse sandwich. Og så vil jeg bare sætte lidt YouTube imens. Ah. Stine, min gode ven. Der var kun en ekstra small og en large tilbage. Så jeg har altså bestilt en large. Den tror jeg faktisk er helt fint. Okay, jeg kan godt se, den er lidt stor, men det føler jeg ikke rigtig gør noget. Altså, jeg elsker tøj. Jeg synes, det ser så nice ud. Og så har jeg lige parret med de her orange solbriller fra Naked. Både de her boots, de er fra Naked, og de her shorts er fra Naked. Mine solbriller er fra Naked, og så har jeg så den her mega flotte sådan bluse her fra Stine Gøye. For her senere, der skal jeg faktisk til forpremiere på en film, der hedder Candyman, som er sådan en gyser. Og jeg har spurgt Silla, om hun vil med. Jeg tror, hun kommer her hjem efter arbejde, og det er hende i palads. Okay, så status er, at klokken den er snart ved at være 5, og Silla, hun kunne desværre ikke komme med til gallapremiere igen. Det var også meget spontant. Så jeg ringede til Sara og spurgte, om hun ville med, og det vil hun rigtig gerne. Så det er Sara, jeg er med til gallapremiere. Og lige nu, der sidder Silla og læser den der mail, som jeg ikke har givet dig at åbne, og kan du lige prøve? Det er ganske enkelt et kæmpe falsum. Ej, seriøst. Hvad er det, hvordan er det, han har delt mailen op? Altså, han har svaret på hver den afsnit, du har skrevet i din tidligere mail. Med store blokbogstaver. Ja. Det er ganske enkelt et kæmpe falsum. Silly, hun er smuttet nu, og klokken den er lige ved at være 18, så jeg vil egentlig bare hoppe mod palads, hvor at jeg mødes med Sara. Smack my ass like a drum. Nå, nu har jeg lige mødt Sara. Hey,
Ej, don't be camera shy. Det behøver jeg heller ikke nu. Sarah har fået opereret sin næse. Ej, du er så smuk der. Ej, stop dog. Det er fordi, hun har fået slippet hendes det her. Ej, det lyder så lækkert. Vi er lige hurtigt hoppet ind i Rema, fordi at Sarahs mave rumlede. Du kan godt glemme alt, om du får lov til at sætte dig ned. Hvorfor? Du ved, hvordan jeg har det med mag. Nå, vi er i hvert fald lige ind i Rema, inden vi skal det her. Hej, den er blevet til bedre, vi skal se Candyman. I må ikke sige hans navn 5 gange i spejlet. Vi er da lidt se, hvem vi mødte. Så nu er vi kommet ind i biografen, og Sarah und ich sidder her. Vi valgte altså at købe sådan en stor menu, fordi at vi har bare cravet popcorn i jeg ved ikke hvor lang tid. Og biograf, popcorn og cola er bare det bedste i en biograf. Så er jeg lige kommet ind ad døren. Klokken den er lige blevet 21. Og det var egentlig alt for denne vlog, der lige blev til 2 dage. Selvom det rigtigt skulle have været 1 dag, fordi at ja, I så hvad der gik galt. I hvert fald, jeg har det okay efter omstændighederne. Jeg synes bare, det er lidt hårdt. Så hvis du har set hele vejen hertil, så først og fremmest tusind tak. Og ellers så kan du gå ned og lave sådan et gult hjerte. Sådan en gul hjerte emoji. Og hvis du ikke har emojis, så bare skriv gul hjerte. Fordi så ved jeg, at I har set hele vejen hertil, og så skal jeg nok hard reacte din kommentar. I hvert fald tusind tak, hvis du så hele vejen hertil. Det er mega hyggeligt at vlogge, og det er sygt fedt her, efter jeg er blevet fuldtid. Jeg har ikke lige fået alt på plads endnu. Det er også derfor, at det lige halter lidt med de videoer hver mandag. Men lige så snart jeg sådan kommer ordentligt på plads og får ordentligt sådan kontor og platform og rutine i hverdagen, så skal der nok komme en masse gode videoer op. Og måske mere end 1 gang om ugen. Tusind tak, fordi I så med. Og så ses vi forhåbentlig i alle mine nye fremtidsvideoer. Hej hej!